Live fra Langelandsfestivalen. Du lytter til Festival Radio Diablo. Der er masser af aktivitet i Langelandshallen, og det er altså ikke sidste gang, har jeg på fornemmelsen. Jeg står sammen med Amalie Litau, som er ny forpagter her i hallen. Hvad er det, der foregår lige netop i dag? Jamen, i dag der har vi inviteret Cape Makers, som har produceret og opfundet alle de her huler her, som kan sætte fantasien i gang hos børn og unge. Og så elsker børn, Nerf Guns, så tænkte jeg, at vi skal have en Nerf Gun-bane. Og det kunne jeg lave ud af det her. Og hvad er det nu, Nerf Gun er for noget? Jamen, Nerf Gun er skydevåben. Man kan få dem i alle former og størrelser og afstøbninger, og de har også lavet nogle kugler nu. Men det er sådan nogle plastikpatroner, som man så kan skyde hinanden med. Og hvordan er det gået indtil videre? Er der blevet taget godt imod arrangementet? Ja, det synes jeg. Der er mange, der er sådan, og kommer det nu til at gå og sådan noget. Men jeg synes, zigzag-kriteriet er noget. Børn har det sjovt og hygger sig og sveder. Og altså, det er jo bare, det er jo sådan, det skal være. Og du er jo som sagt ny forpagter her i hallen. Hvad er det for et job? Ja, det ved jeg jo egentlig ikke endnu. Jeg er jo vant til at arbejde på plejecenter, så jeg springer bare ud i noget nyt. Jeg er vant til at komme i hallen. Jeg er formand for den lokale håndboldklub, så jeg synes bare, jeg skulle prøve noget nyt. Og hvad er visionen så med din hal her fremover? Jamen, altså visionen er, at alle er velkommen til at komme ind i min hal. Jeg vil rigtig gerne have fat i unge mennesker, folkeskolen og folk, der går på gymnasiet, når de kommer hjem, i stedet for at sætte sig ind. Jamen, så kom ned i hallen, se på noget sport. Måske tage sin computer med og lave lidt forskelligt. Være social ved at være social. Hvad kræver det? Det kræver enormt meget energi, tror jeg. Og så is i maven, fordi at jeg skal jo kunne leve af det her. Men jeg har en god mavefornemmelse af, at hvis man byder folk velkommen, så vil de også med glæde komme og støtte det. Hvordan er miljøet her ellers i forhold til frivillige og opbakning på den front? Altså, man skal kæmpe lidt for det. Men jeg tror på, at det skal nok blive bedre. Og hvis man beder om hjælpen, så får man den også. Hvad er der ellers her i hallen at se frem til? Er der nogle store arrangementer planlagt, eller har vi bare nogle faste begivenheder? Jeg tænker, der må være en masse sport, der finder sted her. Jamen, altså fast, så har vi jo badminton og håndbold, og så kommer fodbolden ind til efteråret. Og så har vi altid den årlige gymnastikforenings opvisning, forårsopvisningen. Men må nok ikke, jeg finder på et eller andet, udover det her Nerf Gun. Der er altså gang i den her i Langelandshallen. Held og lykke med det nye job, Amalie. Tak skal du have. Tak. Live fra Langelandsfestivalen. Du lytter til Festival Radio Diablo.